Snuden rejste fra sin grønne mose ind til den store by og var gæst hos kæmperotten Rita, som boede i et gammelt skur på havnekajen. Rita fortalte snuden om, hvordan den var kommet til at drikke noget gift ude på lossepladsen, så den voksede og ikke kunne komme ned i rottehullerne mere. Derfor måtte den forklæde sig som menneske og gå ud og finde mad i skraldespandene om natten. Den næste dag var snuden helt frisk igen. Nu ville den ud og se på byen. Den ville besøge sin veninde Lisbeth. Rotten Rita ville ikke med. Hun havde jo været ude og lede i skraldespande hele natten, så hun ville hellere have en lur. På vejen kom snuden forbi supermarkedet og fik lyst til at kigge ind. Den skulle ikke købe noget, men det kunne være, der skete noget spændende derinde. Det var da flot med alle de varer, synes snuden. Så fik den øje på en far og et barn, som købte ind. Og hvor de købte ind. Men barnet så nu ud til at kede sig. Hov, hvor skulle barnet nu hen? Nå, det var slikhylderne, der lokkede. Der var nu også enormt meget slik, lige i børnehøjde. Far, far, må jeg ikke godt få noget slik? Det er alt for dyrt, det har vi slet ikke råd til. Jamen, jeg skal nok hente det. Jeg ved godt, hvor det er. Hold op med at plage. Slik er enormt usundt for tænderne. Ej, altså børnene deres evindelige plagerier om, jeg holder det ikke ud. Det er jo ikke, man kan koncentrere sig. Du blev ungen nok sur. Snuden sneg sig efter. Gosh, barnet fyldte alligevel lommerne med slik. Må en faren opdagede det? Se, hvad står du der og stjæler? Kan du straks lægge det der tilbage igen? Ellers kan du tro, der vanker, når vi kommer hjem. Da faren og barnet gik, fulgte snuden efter. På gaden mødte de en fin dame, som faren kendte. Nej, hvor er deres lille datter dog blevet stor. Men du er da ikke blevet for stor til at spise slik, vel? Nu skal du bare se, hvad jeg har her til dig. En dejlig lille slikkepind, lille skat. Nej, tak. Far siger, jeg ikke må spise sådan noget usund skidt. Kan du opføre dig ordentligt, tøs? Når fru Hamper er så sød og giver dig en dejlig slikkepind, så skal det ikke være fræk. Det var lige meget undskyld, fru Hamper. Barnet har lige haft en frygtelig influenza. Jeg tror slet ikke, hun aner, hvad hun selv siger. Feberen, de ved. Feberen, den koger, den syder. Ja, de ved, børn, der har feber. Ja, det er feber. Det er frygteligt. Ja, det må jeg undskyld. Hun elsker slik. Må han selv aner, hvad han siger, tænkte snuden. Senere fandt snuden det hus, hvor Lisbeth boede. Da den skulle til at ringe på, kom den til at tænke på, at Lisbeths far og mor måske var hjemme, så den turde alligevel ikke. Lisbeth, kaldte snuden forsigtigt, men der kom ikke noget svar. Måske er hun nede i gården og lege, tænkte snuden. Gården var mørk og smal. Der var to børn, som legede. En pige på Lisbeths alder og en meget lille dreng. Du borer på at røre min lillebror. Jamen, jeg ville da ikke gøre ham noget ondt. Hvorfor skulle jeg også gøre det? Det ved jeg ikke. Men sådan er de andre børn her i gården og på legepladsen. De er altid efter mig og min lillebror, bare fordi vi ser anderledes ud end dem. Snuden havde ikke lagt mærke til, at de var anderledes end andre børn. Men nu kunne den godt se, at de var lidt mørkere i huden og havde sort hår og mørke øjne. Hvorfor ser I anderledes ud end de andre? Det er fordi vi kommer fra et andet land, men min far kunne ikke få noget arbejde der. Og så blev vi nødt til at rejse hertil. Kommer du også fra et andet land? Snuden fortalte, hvor den kom fra, og at den ledte efter Lisbeth. Hun er ikke kommet fra skole endnu. Skal vi ikke lege lidt imens?
Det ville snuden gerne, og den foreslog, at de skulle gå hen på en legeplads. Gården var jo så mørk og trist. Men det ville Sibel ikke. Der er alt for mange børn, som ikke kan lide os. Vi er sikrere her i gården. Så kan vi smutte ind i lejligheden, hvis de vil tæske os. Snuden havde aldrig haft lyst til at tæske nogen, så den fandt hurtigt ud af at lege med Sibel og hendes lillebror. Hej, Snude, råbte Lisbeth. Kom med op til mig, så leger vi. Jamen, jeg spiller bold med Sibel og Irfan. Vil du ikke være med? Nej, dem gider vi ikke lege med, de er dumme. Kom, lad os gå op til mig. Snuden synes slet ikke, at de andre børn var dumme. Jeg gider ikke lege med sådan nogle beskidte sorthårede aber. Kom nu, Snude. Jeg ved, hvor der står en dåse kager, og min far og mor er på arbejde. Så snupper vi dem bare. Sibel og Irfan er da ikke beskidte. Og hvis du ikke gider lege med dem, bare fordi de ser anderledes ud end dig, hvorfor vil du så lege med mig? Jeg ser da meget mere anderledes ud. Dumme idiot! Lisbeth sad oppe i køkkenvinduet og kiggede ned på dem. Hun kedede sig og var godt sur på sig selv, fordi hun var blevet så hissig på Snuden. Faktisk havde Sibel og hendes bror aldrig gjort hende noget. Men hun havde hørt sin far sige, at de fremmede børn var nogle sortsmuskede svin, som burde sendes hjem til det land, som de kom fra. Så havde hun drillet dem. Og det er jo svært pludselig at blive gode venner, når man har vendet sig til kun at drille. Jeg går ned til dem og tager kagerne med. Vil I have nogle småkager? Jeg var forresten slet ikke sur på jer. Det var bare sådan noget, jeg sagde for sjov. Og så hyggede de sig hele eftermiddagen. Lige til Snuden skulle hjem til Rita igen. Hej, skal vi lege lidt sammen? Spurgte Snuden. Men drengen svarede, jeg ved ikke, om jeg er for lille til at lege med dig, eller om jeg er for stor til at lege med dig, så det går nok ikke. Det synes Snuden lød helt tosset, og den spurgte, hvordan det hang sammen. Det er noget, min mor og far siger, svarede barnet. De påstår, at jeg er for stor til at sidde på skødet. Men jeg er alt for lille til at snakke med ved bordet. De mener også, at jeg er alt for lille til selv at bestemme, hvor længe jeg skal se fjernsyn om aftenen, og hvornår jeg skal i seng. Men de siger, at jeg er alt for stor til at få godnathistorie, og de siger, at jeg er alt for stor til at kravle ind i deres seng, når jeg bliver bange for bøge ind i mørket. For de siger, at så nogen findes slet ikke. Mor og far synes, jeg er alt for lille til selv at bestemme, om det er varmt nok til at gå uden hue og vanter. Men mærkeligt nok, så synes de, jeg er for stor til at blive fuldt til skole om morgenen. Selvom jeg er bange for en stor bisse, der er smadret fej og slår, når man møder ham. Min far og mor siger, jeg er for stor til at tude over, at jeg er så lille. Jeg er hele tiden både for stor og for lille på én gang. Derfor er det hele sådan lidt underligt, kan du godt forstå, ikke? Og det kunne Snuden faktisk godt forstå. Jeg har ikke lyst til at blive i byen længere, sagde Snuden. Jeg længes tilbage til mosen. Jamen så lad os komme derud, makker. Du kender jo vejen, ikke? Det havde Snuden slet ikke tænkt på. Den var jo kommet ind til byen i bagagerummet på en bil, så den havde ikke set, hvad vej de kørte. Først skal man køre meget langt i bil til noget, som vist nok hedder landet. Derfra kender jeg godt vejen. Man skal bare svømme op ad åen. Nå, landet, det har jeg godt hørt om. Lige her i nærheden er der en garage, hvor der er en stor lastbil med musikinstrumenter og sådan noget. Og jeg har engang hørt manden, som ejer bilen, sige, at han kørte rundt i hele landet. Måske kan vi smutte med i hans bil, uden han opdager noget. Kom, vi går derhen. Thank you.
vente mere. Vi må være hurtige. Nu! Jeg var nok ude på at stjæle vores dyre grejmer. Sådan et par lusede tyveknægte. Nej, nej, nej. Vi skal ikke tyveknægte. Jeg hedder Snuden. Jeg ville bare så gerne hjem til min grønne mose ude på landet. Vi smuttede ind i bilen for at køre med. Vi ville skam ikke stjæle noget. Ja. Faktisk har jeg også brug for at få friske folk til at hjælpe mig med at slippe tingene ud af bilen, når vi kommer frem. Så hvis I giver mig et nap med, så er det okay, I kører med. Det kan du roligt regne med, sagde Rita. Til at være sandt, tænkte Snuden. Nu er jeg på vej tilbage til min dejlige grønne mose.